Vi skal til at lave en øvelse, som hedder løbespring. I den her øvelse, der træner man styrken i benene, og man træner også eksplosiviteten. Når man laver øvelsen, så er det vigtigt at sætte eksplosivt af, tænke fremad, og samtidig bruge armene til at trække aktivt med, så du kommer kraftfuldt frem.